Hej Katrine. Jeg har valgt at løse opgave 14,1. Og i opgave A skal jeg finde ligevægtskonstanten, når reaktionsskemaet er blevet vendt om. Når reaktionsskemaet er vendt om, er ligevægtsbrøken også vendt om. Det vil sige, at ligevægtskonstanten er 50. Dette kan også skrives som brøken 50 til 1, og så for opgave A skal den simpelthen bare vendes om, så det bliver 51 en del. I opgave B skal jeg finde ligevægtskonstanten, når alle stofferne i reaktionsskemaet er blevet fordoblet. Eksponenterne i reaktionsbrøken er så sat i anden, så jeg skal simpelthen bare sætte 50 i anden. Og så har jeg løst opgaven. Og nu vil jeg fortælle om dias nummer 3. På y-aksen har vi koncentrationen, og på x-aksen har vi tiden. Vi kan se, at på venstre side falder reaktanten, og produktet stiger. Mens på højre side er der indstillet sig en ligevægtsbalance. Det vil sige, de modreagerer så meget, at deres koncentrationer står stille. Reaktanten er noget større end produkten, og det kan jeg se på grafen. Der er ikke en ligevægt på venstre side, da de stadigvæk er ved at reagere med hinanden, og indstiller sig en ligevægt. Reaktanten og produktet ønsker at indgå i en ligevægt, og derfor vil de skabe en balance. Den balance er der, hvor produktet og reaktanten producerer lige meget hver, og det kan man så se ved højre side af tegningen. Så videre til dias nummer 6, og her vil jeg fortælle om Le Chateliers princip. Le Chateliers princip siger følgende: hvis man nu foretager et indgreb i et ligevægtssystem, så vil systemet reagere i den retning til højre eller venstre, som formindsker indgrebets effekt. Det vil så sige, at det kan ske ved enten en ændring af koncentrationer, ændring af tryk eller volumen, eller ændring af temperatur. Hvis der så sker en ændring af koncentrationer, hæver man at koncentrationen af reaktanter, vil reaktionen gå mod højre for at formindske koncentrationen af reaktanten. Hæver man at koncentrationen af produkter, vil reaktionen gå mod venstre for at formindske koncentrationen af produkterne. Ændring af tryk eller volumen. Hæver man trykket, vil reaktionen gå i den retning, der formindsker trykket. Ændring af temperaturen. Hæves temperaturen, vil reaktionen gå i den retning, der sænker temperaturen. Det vil sige, i den endoterme retning. Og omvendt vil en sænkning af temperaturen føre til reaktionen går i den retning, hvor temperaturen stiger. Det vil sige den eksoterme retning. Så tilbage til dias nummer 5. Her kan vi se, at mængden af reaktanter og produkter er sammenhængende med størrelsen af ligevægtskonstanten. Så hvis K er lavere end 10 opløftet i minus 3, så vil der være flest reaktanter. Hvis den er højere end 10 opløftet i minus 3, med lavere end 10 opløftet i 3, så vil der være en væsentlig mængde af både reaktanter og produkter. Så naturligvis, hvis K er større end 10 opløftet i 3, vil der være flest produkter.